Prøv lige at høre her. Det er 2.000 år gammelt. Ja, Hyggenbæk er ikke bare et frodigt, idyllisk område, men også et bevis på den gamle historie om jernalderens hundeoffringer. Og det er sjældent, man ser så utrolig velbevarede knogler fra jernalderen. Iført vaders og gummistøvler tog museumsinspektør, chefarkeolog og lodsejer på tur til fortidsmindet. Vi skal også være klar, når vi putter de her sten på, så flytter vi jo bare erosionen til et andet sted. Det her det er en del af jernalderens rituelle kulturlandskab. Det er sådan et sted, man har søgt ud og har lavet rituelle handlinger for ca. 2.000 år siden. Vi ved bare, at det er bygget op over et sted mellem 12 og 14.000 år. Faktisk er det ret usædvanligt at finde så velbevaret fund som i bækken her, og så mange hundeknogler. Det er lårbensknoglen. Bevaringsgraden herude er ualmindeligt god, altså fundene er i en virkelig god stand. Jeg tror, det her det er den største samling af jernalderhunde, vi overhovedet har inden for kongerigets grænser. I hvert fald en halv snes stykker har man lagt ned, og det er ikke sådan nogle små skødehunde. Det er store, kraftige hunde med altså deres kranier alene mål over 20 cm i længden, så vi er oppe i sådan noget Grand Danois-størrelse. Vi kender en del til jernalderens kvæg, vi kender en del til jernalderens får, men de her hunde er vi blevet klar over, at de har haft en rigtig stærk symbolsk betydning, så jo mere vi kan finde ud af om de her hunde, om deres størrelse, om deres alder, for den til skyld, den måde, man har slået dem ihjel på, det kan give os et dybere indblik i den måde, som jernaldermenneskerne har brugt deres hoved på. Og det er jo dybest set det, vi er interesseret i. Det er jo faktisk at finde ud af, hvordan har de tænkt, og hvordan har de ageret i jernalderen. Og de sidder faktisk fast ned i nogle af dem. Og nu bliver der snart endnu større mulighed for at lave undersøgelser af fortidsmindet. Det er simpelthen et stykke af bækken til en hund. Ja. Slots- og Kulturstyrelsen har nemlig netop uddelt 3 millioner kroner til danske museer, som formidler til arkeologiske udgravninger. Det er en overarm. Her er blandt Odense Bys Museer, der har fået tildelt 440.000 kroner til to lokationer. Og det er altså blandt andet Hyggenbæk. Vi har et sted her, som er jo helt unikt med, at vi har en opring, som vi sjældent graver i. Jeg har fundet knogler af en halvsnes hunde, flere køer, et par heste. Vi har kendt stedet et stykke tid, og vi har set den her langsomme udvikling med, at åen begynder at gnave af, og det er taget tilløb. Så nu skal vi have reddet den her viden, som stedet har. Det er et fantastisk godt fund, og et vigtigt fund for museet her. Så jeg er taknemmelig over, at vi har lykkedes med at få nogle penge fra Slots- og Kulturstyrelsen til at få sikret det her fund, som er et rigtig, rigtig fint fund, og en rigtig fin repræsentant for de her offerfund fra tiden omkring Kristi fødsel. Ej, der er jo nærmest ikke vand i. Selvom det er over 2.000 år siden, at de mange hunde er blevet ofret i bækken, så er det vigtigt hurtigt at få lavet flere undersøgelser. Et vandløb, det er jo en dynamisk struktur i landskabet. Det ændrer sig hele tiden. Det flytter sig lidt frem og tilbage. Den fortsætter i uformindsket kraft, så om 5 år, så vil hele aflejringen herover med knogler i, der vil den være vasket ud. Så har vi mistet endnu et fortidsmænd. For man kan netop kalde det for en redningsaktion. Det er fuldstændig afgørende, fordi hvis vi ikke laver undersøgelser, så kommer vi til at ende med at have knogler liggende på bunden af en bæk. Det vi har muligheden for ved at lave undersøgelserne, det er, at vi har fundene i deres sammenhæng, i de grupper, de er nedlagt i, og det er det, der giver os muligheden for at forstå fundet i sin helhed. Og nu glæder begge arkeologer sig til, at de forhåbentlig kan finde endnu mere i offermosen ved Gældsted. Jeg ser frem til at beholde de her vaders på, så sætte mig ned på bunden af vandløbet, og så sidde og pille knogler ud og dokumentere dem og få materiale hjemme på mit kontor og sidde og analysere det bagefter.